Det er en kendt problemstilling i CA, at når man skal så vorafgrøder direkte og udbringe gylle, så har vi et problem med udnyttelsen, fordi at vi ikke ønsker at lave jordbearbejdning. Der er jo talrige forsøg, der viser, at når vi laver en sortjordsnedfældning, så har vi den bedste udnyttelse af gyllen. Og det karambolerer med det ønske, vi har i CA, at vi ikke ønsker at lave jordbearbejdning. Vi skal se på at finde ud af nogle alternativer, der kan gøre det lige så godt. Vi har 7 forskellige teknologier, at vi vil undersøge her. Vi har sortjordsnedfælderen, som er en tandnedfælder, som ligesom er referencen, fordi det er her, vi normalt har den bedste gylleudnyttelse før vores CA. Så har vi samme tandnedfælder, men hvor vi sætter vingerskær på, så vi breder gyllen ud i en større flage. Og så har vi en tallerkennedfælder. Det er de 3 systemer, som vi har lov til at bruge uden at blande syre i gyllen. Det skal vi så i resten. De andre teknologier, hvor vi iblander syre, det er selvfølgelig helt almindelig slangeudlægning, hvor vi slangeudlægger det oven på jorden før såning. Så har vi også samme teknologi, altså slangeudlægning med syre, hvor vi laver en efterfølgende øverlig havning. Og det gør vi, fordi vi jo så i vores såforsøg for nogle år siden, at det har en meget positiv effekt på etablering af vorbyg. Så har vi udlægning af gylle med slæbesko efter Bomek-princippet. Samson er kommet med noget i år. Og det er det, vi ser her, hvor det er sådan, at vi har ligesom et sabelskær, som man kender fra for eksempel Fiona-såmaskiner i gamle dage, som laver en let rille i jorden, hvor gyllen den kan ligge delvis ned i, og dermed får en forøget udnyttelse af gyllen. Så har vi sidste teknologi, som jeg har valgt at prøve at tænke ud af boksen og sige, hvad har vi ellers af gyldeteknologi, vi ikke bruger til korn normalt? Og der har jeg tænkt på, at vi kunne prøve at kigge på en græsmarksnedfælder. Og det er det, vi ser på her. Så er det også forhåbning, at ved at lave en større rille, end vi kan med det bomikskær, som vi kiggede på lige før, at vi så kan holde en relativt stor del af gylden i jorden og dermed få en endnu bedre gyldeudnyttelse. Nu skal vi etablere de her 3 forsøg. Og så på den her lokalitet, der bliver der en åben markdag, hvor vi kan komme ud og kigge blandt andet på det her gylleforsøg. Så ser jeg frem til, at vi får opgjort høstudbytter, så vi kan se, hvad det egentlig har fungeret bedst her. Og det er selvfølgelig efter høst, at det bliver afrapporteret i landsforsøgene.